Hej, og velkommen til de dydige pigers frie efterskole. Hej, vi er din lille dæmse. Kan du fortælle mig, hvordan den her efterskole har lavet din hverdag? Ja, før var min hverdag grå og trist og fyldt med lektier. Men nu har efterskolen forandret mit liv! Ja! Hvordan den her efterskole adskiller sig fra andre efterskoler? Jamen, den gør det. Den forandrer de der kedelige englevask, der gør alt, hvad læreren siger, til total partymaker!